Hej alle sammen. Vi skal kigge på Lorentz transformation. Først skal vi lige se på, hvad er myoner. De er partikler med meget kort levetid. Det vil sige, at de henfalder til andet stof, som blandt andet elektroner. I dette eksempel antager vi, at vi kan se myonerne med det blotte øje, selvom de er meget langt væk og meget små. Myonerne danner ca. 14 km op i luften og skal altså tilbagelægge en distance på 14 km for at nå hele vejen ned til os. Myonerne flyver med 99,99% af lysets hastighed. Den tid, det tager myonerne at tilbagelægge de 14 km, altså at komme ned til os, svarer til, at vi dividerer vores distance, de 14 km, med dens hastighed, 99,99% af lysets hastighed. Ved dette finder vi ud af, at det tager myonen ca. 47 gange 10 i minus 6 sekunder at flyve hele vejen ned til os. Men under måling af myonens levetid på jorden i virus, finder vi ud af, at den kun lever i 2,2 gange 10 i minus 6 sekunder, før den henfalder til et andet stof. Den tid, det tager myonen at komme ned til jorden, er altså derfor meget længere end den tid, den har at leve i. Så hvis vi antager, at absolut tid og absolut rum er tilfældet, det vil sige, at vores oplevelse af myonen, at den skal tilbagelægge 14 km, og at den ligesom kun lever i den her tid, er absolut, så myonen aldrig nogensinde kunne nå os. Alligevel ser vi, at myonen kommer hele vejen ned til os, og altså dermed tilbagelægger alle 14 km. Så er spørgsmålet så, er det fordi, at myonen er hemmelig gangster og siger fuck the rules, eller kan det måske passe, at absolut rum og tid ikke helt er tilfældet? Vi vil altså nu se på, hvordan et objekt, der rejser nær lysets hastighed, vil opleve andre tider og andre distancer. For at forstå dette, går vi altså over i Lorentz-transformationen. Vi kigger kun på Lorentz-transformationen for dette tilfælde, hvilket vil sige, at vi kun kigger på dens tidforandring og dens distanceforandring. Vi ser på det nye billede nu, den formel for Lorentz-transformationen, som tiden oplever. Den tid, vi finder med Lorentz-transformationen, beskriver den tid, som vi ligesom oplever, at myonen faktisk kommer til at leve i. Hvilket betyder, at på grund af, at dens hastighed er så tæt på lyset, vil den levetid, som den havde i jorden i hvile, altså være lavere end den levetid, som vi kommer til at se, den har nu, mens den bevæger sig så tæt på lysets hastighed. For myonen selv vil den faktisk stadig kun have den levetid, som vi målte i hvile, hvilket vi vil kigge lidt videre på under Lorentz-transformationen for distancen. Ved at indsætte tiden til 0, hvilket er myonens levetid, og så dividere det med kvadratroden af 1 minus v divideret med c i anden, kan vi altså få den tid, som det ser ud som for os, at den her myon altså lever i. Og her får vi, at tiden så vil være 49 gange 10 i minus 6 sekunder. Den tid, det tog at flyve den her distance, de 14 km med 0,99 gange lysets hastighed, svarede altså til 47 gange 10 i minus 6. Vi ser hermed, at tiden, som myonen ligesom vil opleve, vil være lige en chat større, og det er derfor er muligt for den at komme hele vejen ned til jorden. Udover tiden kan vi også transformere længden, det vil sige den længde, som myonen kommer til at opleve. Den længde, som myonen oplever, er altså kaldet vandrelængden og bliver forkortet LV. Den er afhængig af den længde, som vi ser fra det andet koordinatsystem, altså os, LO ganget med kvadratroden af 1 minus v divideret med c i anden. LO er altså distancen, som vi har set myonen tilbagelægge fra vores synspunkt, hvilket vil sige de 14 km. Vi kan altså regne den distance, som myonen flyver i dens eget synspunkt. Ved at indsætte de tal, som vi har, kan vi hermed se, at i myonens eget synspunkt vil den kun tilbagelægge en afstand på 625 meter. Dette kan vi så sammenligne med den levetid, den blandt andet havde på jorden, hvilket altså vil sige, at hvis vi tager den distance, den vil have nået med den hastighed gange med den levetid, som vi fandt til at være 2,2 gange 10 i minus 6, hvor vi at den vil tage en distance på 659 meter. Den distance, som den altså selv ser, den flyver, er altså en lille smule lavere end den distance, som den ville have fløjet, hvis den bare havde haft den sædvanlige levetid, som vi havde målt her på jorden. Vi har altså fundet ud af, at hvis det var, at absolut rum og tid var sand, ville myonen aldrig nogensinde kunne nå ned til os her på jorden. Men på grund af, at den flyver så nær lysets hastighed, vil vi altså, som sagt, opleve den her transformation af tiden,
der betyder, at den i vores synspunkt faktisk vil leve længere tid, end den rigtig gør. I dens eget synspunkt vil den jo stadig leve i dens levetid. Og med denne transformerede tid vil vi altså se, at den kan tilbagelægge en distance på 14.688 meter, altså større end de 14 km, som den blev dannet i, og så derfor kan den nå ud til jorden. Udover kan vi ligesom se, at myonen kun oplever, at den tilbagelægger en distance på 625, hvilket også er lige lavere end de 659 meter, som det vil kunne tilbagelægge med den levetid, som den havde, som vi havde målt på jorden. Vi har altså brugt Lorentz-relationen til at kunne forklare, hvordan myonen kunne tilbagelægge de 14 km, på trods af, at den med normale udregninger kun ville kunne tilbagelægge en distance på 659 meter. Det var altså en kort gennemgang af myonen-eksemplet, som forklarer, hvordan distancer og tider kan virke forskellige ud fra hvem det er, der ser det.